For at sende pakker til Australien med pakke.dk, skal du starte med at taste oplysningerne om din forsendelse ind i prisberegneren. I de øverste faner skal du vælge din forsendelsestype, pakke, palle, container eller dokument. Og indtaste derefter land og postnummer til afsender og modtager. Vælg derefter mere detaljerede oplysninger om din forsendelsestype som antal, vægt og størrelse. Du kan også vælge at sende flere pakker. Klik på find din pris for at gennemføre søgningen. Du får nu de bedste tilbud til din forsendelse med information om pris, leveringstid og andet. Vælg det tilbud du foretrænger ved at klikke på bestil. Her udfyldes adresseoplysninger for din forsendelse. Kolonnerne markeret med en stjerne er obligatoriske. Indtast modtagerens fornavn Efternavn, adresse, by, postnummer, stat og telefonnummer. Indtast herefter samme oplysninger for afsender. I feltet nedenfor skal du vælge, hvornår du vil afhente din pakke. Herunder dato og klokkeslæt. For forsikring indtaster du værdien af, hvad du skal sende, og forsikringsomkostningerne beregnes automatisk nedenfor. Du vælger, om du vil inkludere forsikring eller ikke i din forsendelse. Hvis du vælger forsikring, vil der stå oplysninger om vores forsikringsvilkår. Når du har læst vilkårene, skal du markere boksen nederst og derefter klikke på Gem og Fortsæt. Indtast derefter din e-mailadresse i det sidste felt og klik derefter på Videre nederst. Hvis det er første gang du bestiller levering for os, skal du registrere dig som kunde. Dette giver dig nem adgang til oplysninger om din ordre. Du indtaster din e-mailadresse og vælger om du er privatperson eller firma. Og til sidst en adgangskode. Du kommer nu til en side med oversigt over alle detaljer i din forsendelse. Sørg for at alt er korrekt, og hvis du vil, kan du også indtaste en referencetekst for din faktura. Nedenfor kan du se vores vilkår og betingelser. Læs vilkårene og markere derefter feltet til højre. Nederst på siden vælger du betalingsmetoden. Du kan enten betale med kreditkort, ved fakturer, eller EAN-betaling. Gennemfør din betaling ved at klikke på Gennemfør og udfylde yderligere oplysninger for at fuldføre dit køb. Din forsendelse er nu booket. Inden for 10 minutter sender vi en e-mail til din e-mailadresse med yderligere vigtige oplysninger om din levering. Hvis du har spørgsmål, kan du kontakte vores kundeservice enten via chat, mail eller telefon.